regionale tv, som sender her på Kanal Østjylland, inviterer vores seere med til skakspil. Og det er ikke bare et ganske almindeligt skakspil. Det er et skakspil, som kommer til at foregå imellem John, som er 8 år, og 20 andre fra klubben her på Rosengårdcentret. Og John, det lyder jo noget af en præstation, hvis du kan klare sådan 20 garvede skakspillere. Ja, det er rigtigt. Det bliver også rigtig, rigtig svært. Altså, de har trænet rimelig længe. Men på den anden side set, så er jeg bedre end dem. Men på den anden side set, så er de altså rimelig stærke alle sammen. Og så skal jeg sådan lidt løbe rundt, så jeg skal spille lidt hurtigt. Så det bliver lidt sådan, jeg skal skynde mig lidt. Hav i Filtenborg, 14, rating 14. Jørgen Andreasen, jeg har en rating på omkring 1250. Arne Bæk, jeg har omkring 1600 i rating. Ja, Karen Nielsen, jeg har en rating på omkring 1050. Nils, og jeg har en rating på 1350. Ove Jelling, 1400 i rating. Jørgen Jensen, ingenting. Erik Christensen, rating 1000. Flemming Rask, jeg har ikke nogen rating. Jeg spiller kun for sjov. Nå, Anton Krog og, ja, måske lige knap 1200. Ove Petersen. Og det er mange år siden, jeg spillede skakklub, men der havde 12 i ratingtal. Jeg har et lille problem her. Jeg kan ikke helt finde ud af, hvad jeg lige skal gøre. Altså, jeg er ikke så meget real til at placere mine brikker. Ikke spille her. Jo, det var en god idé. Så kom vi ud af den. Det var fint, tak. Ja, så fik jeg en bund ud af det. Ja, ja. Den der vel ondt. Er bunden ligegyldig for dig? Eller hvad er der? Jeg må hellere begge. Det er 6. Til min små Hollywood. Hvad mener du? Det kunne godt være, at jeg har en kvalitet nu. Det passer sig selv. Nej, det gør ej. Det gør det virkelig ikke.
Nå, det gør det. Vi gik ligesom lidt i flyt mode. Jeg skal jo tage en beslutning. Men jeg kan ikke gøre frem, at jeg bliver med at flytte. Det er jeg ked af. Så må jeg stå her, Karl. Ja, ja. Nej, jeg kommer til at skubbe mig ud af det. Frustrerende. Så bliver lige pludselig remi, og så bliver jeg bange. Jeg kan ikke lide remier. Især ikke mod Carl 4-5 en officer dermed, for jeg ikke er remi. Og alle former for tilbud af remi, siger jeg nej til. Det er jo det, der er meningen, du ikke skal med skak. Det er derfor, man spiller skak. For at lære at tabe. Altså, du skal lære, hvordan du giver op og lærer mig vinde. Han er en hård mand at spille mod, så det... Han trækker også. Det er vanskeligt at komme om ved ham. Nu vil jeg så gå rundt, og, eller nu vil jeg gå hjem og så græde lidt, fordi nu er jeg tabt. Sådan er det. Du havde forventet at vinde. Nej, det havde jeg ikke. Jeg havde forventet så at kunne spille nogenlunde lige op, og der gik meget lang tid inden, at jeg måtte give op. Så. Men han er en hård mand, så der er ikke nogen vej udenom. Desværre. Prøv igen næste gang. Det er en fornøjelse at spille mod sådan en ung mand. Jeg håber, sørger med, at han kan blive ved med at holde gejsten, fordi han kan i hvert fald komme meget, meget langt. Og en gang så ser vi ham nok sådan i rigtig landstækkende fjernsyn. Så det bliver godt. Det kan jeg ikke. Hvorfor er det her ikke en super ryg? Ja. Nederlag herover. Så bare noter det, som om han har vundet. Fordi det gør han. Problemet er sådan lidt, når han bliver ved med at flytte, så er jeg lidt stresset. Så rykker jeg videre. Der er jo flere steder, jeg vil vinde. Jeg er bange for, at du husker mig lige nu. Det håber jeg da heller ikke. Hvis du lige har fusket mig, så græder jeg virkelig. Fordi jeg føler virkelig ikke, du har fusket mig.
okay, jeg har tabt. Og det var i starten af spillet, jeg tabte, der lå en dronningfejl. Og der har jeg sådan set aldrig tabt parti, men altså, der var indtil videre. Så det er okay. Så lavede han en fejl, altså, tror jeg, han har været i vanskelighed måske til at starte med, men han vandt ved dronningen og så videre. Og der fik jeg en dårlig udgangspunkt derfra. Så han spillede rigtig godt. Ja. Det skal ikke bare få det overstået, og så spiller jeg det her træk. Så der var med de to der. Så når jeg spiller herop, så er det den eneste træk, som der er. Bare mig, eller ligner det, at jeg fører med en officer, og du ikke har husket mig? Du fører med en officer. Godt. Har du husket mig? Det tror jeg ikke. Det er jeg glad for at høre. Mange tak. Godt nok er du min modstander, men du fortæller mig, om det er fusket. Det er jeg glad for. Hvis der falder en dronning, fordi jeg slår den der bunden, så græder jeg. Det gør der. Du kan anslå. Nej, tak. Det er virkelig mærkeligt. Jeg har ikke noget areal. Er det hårdt, Ole? Jamen, han er dygtig, og han klarer sig rigtig godt med, og meget bedre, end jeg gjorde tidligere. Så altså, jeg måtte da spille op til mit bedste for at vinde. Så jeg tror, han har meget stort potentiale for at nå langt. Det er helt overbevist om, og når meget længere end mig. Det er også helt sikker på. Hvilken rating har du? Jeg har aldrig spillet i klub, men en, som jeg har spillet lidt med, og som jeg har spillet nogenlunde lige op med, og måske og han vandt et spil mere end mig. Han havde en rating på 1300, men jeg har aldrig fået målt min rating. Men jeg har spillet meget på computeren. Så jeg skulle da gerne have en rating, der ligger over 1000, men jeg kan ikke... Jeg har aldrig fået det målt, for jeg har aldrig spillet i klubben. Altså. Men det kunne da være meget sjovt at få det målt på et tidspunkt. Men jeg spiller meget på computeren og sådan noget. Altså. Nu er jeg vist brøv. Godt nok snyder du mig, men det her, det kan jeg ikke lide.
Nej, det er jeg ked af at sige. Ja, men jeg har opgivet, fordi han har en fribonde. Jeg har også en bonde, der er tæt på at blive til en dronning. Men den kan han slå når som helst. Og så er der ikke noget at spille for. Jeg kan ikke stoppe den der bonde, så han går ned og bliver en dronning. Og når det er blevet en dronning, jamen, så er spillet tabt. Der er ikke en chance. Det er en hård mand at spille mod. Det var virkelig spændende og sjovt. Det var, han er dygtig. Ja. Har du regnet med at tage af ham? Ja, det har jeg regnet med for. Ja. Ja, hvordan går det, John? Ja, det går sådan, at jeg tilbyder ham rent mere, at vi går med, og han kom ind i. Så må vi se, om han kommer med til det. Nu begynder du lige pludselig at spille hurtigt. Oh shit. Nu begynder alle lige pludselig bare at flytte. Nu skal jeg have taget den her remis. Nu begynder du at spille hurtigt. Nu skal jeg til at nå rundt. Nu gik jeg hen. Nå jo. Nå, så gik jeg derhen. Jeg tilbyder John Remy, fordi han har tre bønder her, ikke? Så jeg tror at måske, jeg kan vinde, fordi vi er lidt presset på tid, og så jeg tager en Remy. Hvad siger du til det? Jeg synes, det er en meget, meget god idé. Så er det tak for spil. Jeg tror også, det kunne have blevet farligt her. Ja, det kunne have blevet farligt, ja. Stemt, og du har den på. Så det... Her, der fører jeg... Så der er ikke nogen grund til at tage remi. Jeg slår den der, så. Remi? Ja? Det er godt. Skønt, John. Og du skønt den. Det var fordi, jeg kunne ikke rigtig udnytte min fordel med, at det førte med en kvalitet. Og selv hvis, altså, hvis vi, han kan godt vinde en kvalitet her, ja, men det ville være ligegyldigt for at runde. Så er jeg to runde foran, hvis det kom så langt der. Ja, men jeg kan stadig holde det med min konge herovre, ja, ja. Så det bliver bare remi, så ja. Kan de så godt bare tage det nu. Ja, det er jo. Tusind tak. Kommer der. Det her parti. Det var mat meget, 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 meget hurtigt. Med de to, faktisk. Hvis I selv må sige det, så er der mat i to. Er det mat i to, siger du? Ja, men det styrer du, hvordan du vil gøre det. Det kunne han i starten, men det kan han ikke finde ud af længere. Så kom den check med. Det er herovre tomt der. Hvordan skal jeg lige køre det? Så fører han stadig ved et tårn. Så det er sådan rimelig ung. Det kan han derovre, så det hjælper dig ikke noget. Det er meget umuligt at vinde det her. Så det er da ikke så nemt. Så nemt er det da ikke, som I siger. Jo, derovre kunne du have siddet mat. To. Hvis du ikke kan se, der er mat i to nu, så græder jeg virkelig. Der er mat i to, siger jeg.
jeg er glad for at slappe for grave. Tak for kampen. Jeg er ikke engang med. Kan du slå her? Nå. Den er jo venlig, min bund. Vi er der en alliance mark med den. Så kommer min superkonge frem på banen. Jeg er mad. Hvis du bare... Du har virkelig svært ved at sætte mig mad. Ja, med det. Det er lige meget værd at gøre, så. Hvorfor kan du ikke vinde? Nej. Hvorfor kan du ikke slå mig? Det her, det er ikke godt. Jeg vil meget gerne have Remy op. Jeg har med en dronning og et tårn. Jamen, det er da ikke mere. Og det er de to. Den ene, dronningen, det er den mest værdifulde, og tårnet, det er den anden mest værdifulde. Så jeg har ikke noget imod at få en Remy. Så gør jeg sådan her. Jamen, det er ikke særlig rart. Tak for Remyen. Jamen, det er også lige meget, fordi det er alle andre, det kan jeg ikke holde ud. Tak for Remy. Tak for spillet, og det var rigtig godt. Nu skal jeg have en stol, så jeg kan tæve ham her, Niels. Han skal så meget have tæsk. Han fortjener det virkelig. Han har selv købt det. Det der, det var en ekstra spil. Du får sgu en officer. Og så slår jeg her. Mat. Skak, Mat. Godt. 8-6 til dig. Yes. Flot. Ove, vi skal da lige have resultatet nu her. Hvad blev resultatet? Det blev rigtig fint. John han vandt stort med 6-8, så det er fint. Der var også nogle remi. Der var, ja, altså remierne har talt med her. Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 har han vundet, og 7 har han vundet, og så 2 remier. Han fik blandt andet remi med mig, så det var fint, John. Det er du stolt over, at du klarede remi? Ja, det er bestemt da. For jeg har tabt til ham før, inde i klubben, hvor vi spiller om retental. Så der vandt han. Okay, John. John, hvad, det må jeg sige. Tillykke med, at du faktisk vandt her i dag. Mange tak. Hvordan var det så at spille imod sådan en flok ældre herre? Nu har du givet dem flere grå hår i hovedet, jo. Ja, det har jeg jo. Det er lidt synd for dem, der er tabt, må jeg sige. Især for en, der sad derovre. Jeg ved ikke, hvad han hed, men der vandt jeg altså 2 gange. Nå, wow. Ja. Okay. Der var en, du slog 2 gange. Ja, eller 2 gange. Men der var også nogen, der gav dig modstand. Mm, og der var faktisk nogen, der vandt over dig også. Ja, det var der. Var det fordi, at du lod dem vinde, eller? Nej, det var det. Det var, bestemt ikke. Det var regulært? Ja. Du synes ikke, det var synd for dem, så du tabte med vilje? Nej, overhovedet ikke. Okay. Jamen, John, jeg synes, det er fantastisk, og tillykke med sejren. Den samlede sejr. Ja. Mange tak. Ja. Og vi kan sige til de fleste, du er brugerne røde, da de er gået hjem. Nogle er gået grædende hjem, og andre er faktisk lettet over at få remi. Og så er der nogle forstykker, som er glade i dag, fordi de vandt over dig. Yes. Ja. Tak skal du have, John. Ja, vi siger også tak for klø herovre i pensionistcentret. Arne, nu fik du alligevel sejren hjem her til sidst. Ja, det var en hård kamp, men til sidst så lykkedes det mig at narre ham, så han måtte ned med nakken. Men nu var du også den med den største rating af flokken her, kunne jeg forstå. Men du havde besvær med at slå John? Ja, det stod stille i lang tid, så lige pludselig gik der hul på det. Jeg offerede en officer, eller offerede. Jeg synes, der skulle ske noget, så satte jeg en i slag, og så fik jeg et par bønder. Og så fik jeg åbent ind til hans kongestilling, og så fik jeg fat i dronningen også, og så gik det ned ad bakke for John, desværre. Det var lidt synd, men altså, en skal jo vinde. Ja, men nu er John 8 år. Han blev startet for 2 år siden, og du har spillet skak i hvor mange år? Ja, siden jeg var 5. Siden du var 5, så hvad tænker du om Johns fremtid som skakspiller? Jeg tror, den er lovende. Altså, om et år, der kan jeg ikke slå ham, det er jeg sikker på. Tror du, han har mulighed for at slå den norske verdensmester? Hvis han bliver ved sådan, så kommer han derop til på et tidspunkt. Jamen, du skal tusind tak, Arne, for det var så lidt. Selv tak.
Ja, så har jeg farmanden Svend også. Og Svend, du må vel være stolt af din knægt her, som har slået sådan en flok gode skakspillere her på Rosengårdcentret. Ja, det må man sige. Altså, jeg synes jo, at de har givet god modstand. Det er nogle gavede herrer, han har været op imod. Og jeg synes, at det har været en forrygende eftermiddag, både for John og for alle andre, der har været med. Vi har et håb om, at vi måske kunne komme næste år, og så kan vi så se, hvordan John har udviklet sig, og om han kan få lidt flere point. Men jeg synes, det har været en rigtig, rigtig god eftermiddag. Tror du, der er mulighed for, at vi ser John i en turnering mod verdensmesterne i Norge? Ja, vi starter i hvert fald i januar med, at han skal spille en turnering nede i Holland, hvor han sidder i samme lokale som Magnus Carlsen. Og så er det jo da en begyndelse. Hvornår han kommer til at sidde over for ham, det må tiden vise, og om John bliver ved med at have den lyst til at spille skak, som han har. Men jeg tror, alle i dag har oplevet, at han har en sprudende gejst for skak og en passion for skak, og den er smittende. Så længe han har den, jamen, så ved man aldrig, hvor det fører hen. Men John har jo faktisk allerede nogle titler, så vidt jeg ved og forstår. John, hvad er det for nogle titler, du har? Jeg har DM. DM i skak for juniorer? Ja. 2 år i træk. Ja, 2 år i træk. Det kan være, du vil fortælle lidt mere om. Jamen altså, John han vandt jo... Jeg kan ikke kun styr på alle de titler, jeg har, må jeg altså lige sige. Jeg har 300 præmier. 300 præmier? Nej, okay. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med alle de der præmier, jeg har. Jeg har ligesom sådan en reol med min præmie, men det er ligesom, de kan ikke længere være der, fordi der er for mange. Det er ikke særlig godt. Jamen, John han har vundet rigtig, rigtig mange titler. Han har selvfølgelig vundet mange lokalmesterskaber. Altså han er Aarhusmester, og han er selvfølgelig klubmester osv. i juniorafdelingen. Han har vundet rigtig mange junior Grand Prix'er rundt omkring. Og junior, skal jeg spørge om, hvad aldersgruppe er det? Hvornår starter den, og hvornår slutter den? Jamen, John han er jo startet i... Altså, det er opdelt inden for nogle grupper, hvor man siger A, B, C, D, E, F, og så N for begyndere. Og John han startede som begynder i N. Og så er der jo så sket det, at her i lørdags, der rykkede han så op i A, og det har han jo gjort på rekordtid, simpelthen. Så nu spiller han i det, der hedder U18. Som er meget atypisk for hans alder. Altså helt op til 18 år? Ja. Det må jeg nok sige, John. F, det er ligesom, der begynder man at tage alderen. Det er ligesom, det er U8. Så om 10 år, der burde jeg have været oppe i A. Ja. Det må jeg sige. Så der er lavet et tidsspring her. Ja. Men han spiller også på landsholdet, og han var med til Europamesterskaberne i Prag her i sommer, som var en af de store oplevelser, vi har haft. Han har også spillet Europamesterskab i Tyrkiet inden for skoleskak, og han har også spillet turneringer i Tyskland, hvor han har klaret sig rigtig, rigtig flot. Så han er her og der alle vejene. Jamen, John, endnu en gang så vil jeg på Silkeborg Regionale TV's vegne ønske dig stort tillykke med dagen i dag, og pøj pøj for fremtiden, og så kan jeg jo sige til seere, at vi kan jo så se frem til, at vi måske får en kommende verdensmester med navnet John. Hvad siger du det, John? Det håber jeg da, at jeg bliver. Det er mit mål. Det kunne være lidt sjovt. Ja. Yes, vi slutter her fra Rosengårdcentret. Tak, fordi I hang på.